Gruppe 1. Oscar, Asbjørn og Alexander om 2. grads polynomier. Take it away. Okay, opgave 1. Der skal vi tegne graferne for G og K i samme koordinatsystem. Den første vi sætter ind, det er så omsætningen, som vi ser her, den blå. Det næste der så kommer ind her, det er så omkostningerne. Nu går vi så ind og finder skæringspunktet, som illustrerer det tidspunkt, hvor virksomheden begynder at tjene penge. Det næste vi så er blevet stillet i opgave B, det er at bestemme forskriften for overskuddet U lige H parentes X. Og det gør vi så ved at trække omkostningerne fra omsætning. Ja, vi trækker omkostningerne fra omsætning, og den ser vi så her i den her parabel. Og så går vi så ind og finder, som vi bliver stillet her i D'eren, så skal vi ind og bruge toppunktet her, som er 3,75, 3,63. Så skal vi ind og finde enhedsprisen. Det gør vi ved at tage de 3,75, som er antallet virksomheden skal sælge. Så tager vi så her, vi ser de 9,375 og dividerer med antallet, som virksomheden skal sælge, og derved når vi frem til enhedsprisen, som er 2,5. Du skal sige det med Martin Dynesen.